Så nu, velkommen til webinar med mig. Jeg hedder Maja Hofstedt, og jeg er 3P sygeplejerske. Og i dag der handler det om, øh, hvad var det, jeg kaldte det? Sundhed er federe end sygdom. Og det var bare sådan en lille catchy titel, der lige kom til mig, da jeg lavede nogle slides og nogle præsentationer. Sådan sker det tit, at når jeg er sådan en kreativ proces, så dukker der noget sjovt op, som jeg synes, at det må vi kunne bruge til et eller andet. Øhm, ja, sundhed. Hvad er det egentlig? Og jeg, øh, jeg snakker jo om det hver dag egentlig med folk på forskellige måder, fra forskellige, forskellige perspektiver og vinkler. Mm, men alligevel, så bliver jeg aldrig færdig med at finde ud af, hvad det er. Jeg lige se, om jeg kan mute Ingrid. Kan du mute dig? Nå, jeg tager på gallery. Sådan, der. Så det jeg gerne vil dele i dag, det er lidt om, hvordan det startede for mig, og hvordan jeg også kan se, at det hjælper andre mennesker, det jeg laver. Så jeg har simpelthen lavet en, en lille tekstdims her. Den skal starte fra nummer 1. Ja, der står det. Sundhed er federe end sygdom. Hvidt på pink. Og så næste. Det er, det jeg lige vil starte med, det er, at vi stiller spørgsmålet, hvad er sundhed? Det normale, når vi snakker om sundhed, det er, at vi kigger på det udefra og ind. Ikke? Det er sådan, man kan sige, sundheden er sådan, som ens krop er. Det kan være en diæt, det kan være dit blodtryk, det kan være dine motionsvaner, eller dit kolesteroltal, eller hvis du går i noget behandling, eller fordi du har en sygdom eller noget. Det kan også handle om medicin, eller om man ryger eller ej, om man drikker og hvor meget og sådan ting. Ja. Så det er her, hvor sundheden bliver kompliceret, ikke? Fordi så kan der være alt muligt i vejen, og der kan være alle mulige ting, man skal gøre for at blive sund, og det kan også være enormt hårdt arbejde. Øhm, så I kan sikkert genkende det her, men jeg vil gerne lige, jeg vil gerne lige spørge, hvis der er nogen, der har et eller andet øhm, input på det her, hvad er sundhed, når vi snakker om udefra ind. Genetik. Hvad siger genetikken? Nå ja, den er god, den havde jeg glemt. Ja, det er også en typisk ting at kigge ind i. Alt det, de mystiske gener, de render og laver. Nå, hvis der ikke var mere, så fortsætter jeg bare med næste. Altså, min egen historie, øhm, den, den sad jeg faktisk og glemte, da jeg lavede det her, den her forberedelse. Men Susanne synes, Susanne er min assistent i firmaet, Susanne Gorbin. Og hun sagde, det skal du lige huske at fortælle om, fordi det er meget vigtigt, hvordan det var, at det skete for dig. Øhm, så ja, det kan godt være, jeg har hørt det før, men nu fortæller jeg det igen, måske på en ny måde.
Så det startede med for 4-5 år siden, øh, at jeg gik og havde problemer med stress. Jeg var mor til 2 børn, der er stadigvæk, men de var lidt mindre dengang. Der er meget arbejde med sådan nogle små. De skal jo have grøntsager 4 gange om dagen, og puttes på et bestemt tidspunkt. De må for guds skyld ikke se for meget fjernsyn, og så skal de også luftes et vist antal gange, og, men de skal også helst opføre sig ordentligt. Alt sådan noget. Samtidig med det, så var jeg også sygeplejerske, fuld tid, og havde rigtig meget arbejde med det egentlig. Og så jeg gik og jeg fik noget stress, simpelthen af at ja, jeg er så travlt med at styre hele verden. øhm, så når man får stress, ikke, så bliver man bare sendt hjem som regel, og sådan, så skal det gå over med tiden. Og så må man sådan set selv lidt finde ud af, hvad man så vil gøre med den tid, og hvad man så vil gøre bagefter. Men, men det er jo ikke tiden, der får stress til at gå væk altid. Fordi det kommer lidt an på, hvad man laver med den tid. Og det jeg så gjorde sådan for det meste, det var jo at ja, bekymre mig og tænke på alle mulige måder at få det bedre. Øhm, og det var bare svært. Og så var det jo også lidt der med, altså det er jo en begrænset tid, man har til at være sygemeldt, så skal man tilbage på arbejdet igen jo. Og så, når man kommer tilbage på arbejdet, så skal man jo hurtigt tage fuld arbejdsbelastning igen. Det havde jeg i hvert fald sådan en forventning om, og det havde alle andre også. Så får man jo stress en gang til, og en gang til. Det der så skete den tredje gang, tror jeg, det var, at jeg også fik helt vildt meget ondt. Altså, det blev ved med at gøre ondt alle mulige steder, og jeg dulmede det jo bare med nogle tabletter, fordi det har man jo lært på som sygeplejerske, ikke? Du skal bare have nogle piller, så kører det. Måske fysioterapi, ikke Susanne? Det hjælper i hvert fald. Øhm, men det hjalp ikke, altså det gik ikke over. Jeg blev ved med at skulle tage det her medicin, og det blev bare værre og værre. Øhm, så da jeg endelig ikke kunne gøre mere, så, så var det, at jeg blev nysgerrig på de 3 principper og den gule bog, Det selvhelbredende sind. Den fik jeg læst endelig, jeg fik tid til det. Øhm, og så begyndte jeg at lede efter en coach. Og jeg havde ikke på nogen måde forventet, at et par samtaler skulle kunne få mine smerter til at forsvinde og få min led til at blive normale. Men det skylder lige fedt. Jeg ved ikke. Det er, det er hverdagsmagi, eller måske lidt exceptionelt magisk. Men det var min oplevelse, i hvert fald. Og noget af det, jeg fik øje på der, det var ligesom at gå fra en opfattelse af, at kærlighed er udefra og ind, til ligesom at se, om den er inde i mig. Den har hele tiden været derinde. Og alt det, jeg ligesom gør, har travlt med herude, det forhindrer mig faktisk i at mærke lige nu, at jeg er okay. Øhm, og det var ikke sådan en indsigt med så mange ord, det var mere sådan en følelse. Det var en følelse af at virkelig lande et sted, sådan at komme hjem i mig selv. Ikke bare med at sige det, men med virkelig at mærke det. Og det var sådan som virkelig, det blev vendt 180 grader på hovedet. Og så fik jeg selvfølgelig også øje på, at jeg havde haft en eller anden ambition om at være nyttig. At, at mm,
et eller andet med, at jeg skulle arbejde så meget for at være god nok. Øhm, men det var ligesom, det blev lagt i blød, og, øh, og så blev det, ja, så da det blev blødt, så blev min krop også meget blød, og så behøvede den ikke længere at have ondt. Så det man kan tolke det som, ikke, det var, at det, jeg havde oplevet som smerte, ikke, det var i virkeligheden bare den indre sundhed, der havde banket på og sagt, du arbejder for meget, det er ikke det, du skal, du er allerede okay. Øhm, og det var det, der gjorde, at så da jeg ligesom så det, så kunne jeg også samtidig være meget taknemmelig for den her oplevelse med at have ondt, og have et hårdt liv, og hvad der nu ellers fulgte med, ikke? Det jeg også så, det var, at mit selvbillede, min identitet, den var bundet op på ydre ting. Det vi også kalder form. Ydre ting, altså det jeg kunne, altså min sygeplejerske identitet, meget, meget, øh, meget ydre form. Øh, min rolle som mor, også en meget ydre ting, som jeg stressede rigtig meget med. Også min fortid, selvfølgelig. Min opvækst, alt det mine forældre havde gjort forkert, det var ligesom blevet det jeg skulle skylden på, når jeg skulle lede efter en årsag til, at jeg havde det sådan, som jeg havde det. Og sådan ligesom, ja, sådan er jeg, fordi de ting er sket i fortiden, ikke? Så en af de forvandlinger, der skete i mig, det var at få øje på den her formløse identitet, som er, som er på mange måder øh, svær at fange, men også meget mere sand. Og det fik jeg i hvert fald vist som en indsigt. Så da jeg ligesom så det mere og mere, så kunne jeg slippe de ydre ting. Og hver gang jeg opdager, fordi man gør jo hele tiden det der, man laver hele tiden en identitet bundet op på ydre ting. Og nogle gange så er det okay. Altså, vi er jo nødt til at vide, hvor vi er i verden, og hvem vi er, og hvem andre er og sådan noget. Men når det står i vejen for, at vi kan have det godt, så kan det være fint at lige slippe i hvert fald noget af det. Men det kan man ikke, hvis man ikke ved, at der er et andet sted at stå. Og det er noget af hovedingredienserne i det jeg hjælper andre folk med, det er at se, hvem de egentlig er. Og hvor meget af det andet, der så bliver overflødigt. Så det kan føles som en lettelse. Det gjorde det i hvert fald for mig. Min coach, Omar Benusa, har jeg snakket meget om. Og det han gjorde egentlig ikke så meget jo. Han snakkede bare med mig, lyttede til mig. Vi snakkede om sundheden, fordi han vidste ikke noget om sygdom. Det var mig, der vidste det. Øh, og min første indsigt handlede om kærlighed, ikke om smerter. Men alligevel, på en eller anden magisk måde, så hjalp det på min krop. Så jeg havde også meget, altså imellem vores samtaler, som var hver 14. dag, tror jeg, så havde vi en dialog på beskeder, hvor jeg følte, at det var der, jeg kunne henvende mig, når jeg ville når jeg ville i kontakt med det her visdomssted inde i mig selv. Og så lyttede jeg bare til Sydney Banks og sådan nogle ting. Og fik mine egne indsigter. Og det er jo også det, at alle andre skal gøre, ikke? Man, man skal lytte efter sin egen visdom. Øhm, fordi det er jo det, der er levende i os alle sammen, og som har
de svar præcis, vi skal bruge. Ikke? Så selvom jeg har mange kloge ting at sige, så, så er det ikke det, der tæller. Det, der så skete næst, det var, at jeg opdagede, at det var universelt. Ikke? Det her med sundheden indeni. At alle har muligheden for at blive rask. Bare ved at se noget omkring de her tre principper, og hvordan sindet virker, og hvordan vi alle sammen er lavet af formløs. Og at livet har os, eller, og når det bliver helt konkrete oplevelser, ikke bare ord. Når man virkelig oplever det, så forandrer det ting. Og sådan er det for alle. Øhm, så det stod lidt i kontrast til det, jeg altid har lært som sygeplejerske. Ikke? Fordi nogle gange så bliver man bare syg, og så er det sådan resten af livet. Øhm, og alt man kan gøre er måske at lindre det, eller vente på, at der kommer en kur, eller sådan nogle ting. Men jeg kunne ligesom begynde at blive nysgerrig på det på en anden måde, hvor det før havde været, når man sygdom og sundhed, det er sådan her, det er den her firkant. Øhm, så begyndte det og, mm, jamen det begyndte at blive blødere i min oplevelse. Og jeg kunne ligesom se, hvordan altså alle aspekter af vores krop og vores funktion, at det hænger fast på de tre principper og den indre sundhed. Der er ikke noget, der sker i kroppen, som ikke hænger fast på den indre sundhed. Livskraft, bevidsthed og tanke. Øhm, og vi er jo alle sammen lavet på præcis den samme måde, med hver sit udtryk, selvfølgelig. Og det er også vigtigt at lige få med. Vi har hver sit individuelle udtryk, hver sin oplevelse som menneske. Men det er alle sammen baseret på præcis det samme. Øhm, og det er derfor, at når vi begynder at kigge efter det, der er før formen, at så kan der ske sådan nogle tossede ting, som at et problem forsvinder, eller et symptom forsvinder fuldstændig, uden at man helt kan forklare, hvordan det skete. Men der kan også ske alle mulige andre ting, som man ikke havde forventet. For eksempel, at man bare bliver meget mere glad, end man var før, eller at man lige pludselig kan snakke ordentligt til sine børn, og sådan nogle ting. Så jeg havde tænkt nu, hvis det er, I vil være med til det, at vi kan snakke lidt sammen, og så dele, hvis I har set noget, omkring indre sundhed indenfra og ud. Fordi det her er jo bare mine ord, men hvis I har mærket det selv og set noget, så kan det komme med et andet udtryk, som kan være lidt lækkert. Sådan som jeg ser det, så er den indre sundhed livskraften. Det er den her intelligens, som bor i alle cellerne. Det er det, vi kan mærke indenfra, og det er det, der hjælper os med at styre derhen, hvor vi har det godt. Øhm, men jeg vil meget gerne høre, stopper I lige den her skærm, så jeg kan se jer. Sådan.
Er der nogen, der har spørgsmål, kan jeg også sige. Ja, Connie. Øhm, altså, jeg har ikke et spørgsmål, men du spurgte, om vi havde en fortælling. Ja. Ja. Jeg har lige haft, i en periode haft ondt i arm og ryg og ben og sådan igen. Efter det egentlig har været væk, og sådan egentlig bare været med det. Jeg tænkte nok, okay, prøv ikke at lave forklaringer på, hvorfor. Og så den der, det går jo over igen, men det har været længe, og så har jeg været igennem nogle problemstillinger med nogle relationer og sådan noget, så der har været nogle ting, som har fyldt. Så, så blev jeg mega forkølet, virkelig sådan kæmpe forkølet. Og så gik mine smerter væk. Og jeg havde ikke ondt de steder, jeg plejede at være, men jeg begyndte at få ondt nye steder, og havde ondt af mig, fordi jeg havde sådan nye smerter, og jeg havde helt glemt de gamle smerter. Så de forsvandt fuldstændig. Men jeg huskede hele tiden, hele vejen igennem det, har været sådan en lille uges tid, det her. Også dette går over. Jeg har hele tiden sætningsord i hovedet på mig, at også dette her vil gå over. Så det beroliger mig helt vildt. Så jeg har så også sådan en fred hele tiden inde under. Det ligger sådan en bund af fred nu, sådan indre ro. Så jeg har været alene hjemme i den her uge her, og så gik strømmen i nat, og det vækkede mig, og jeg har ikke sovet ret godt, så jeg var sådan både ærgerlig og forvirret, og mega forkølet, og så op og finde ud af selv, hvad gør jeg nu med alt det der strøm, og så videre. Det kunne jeg ikke finde ud af, så gik jeg i seng igen, det kunne jeg aldrig have fundet på før. Og havde heller ikke, kunne ikke mærke nogen smerter eller noget. Gik i seng og sov igen, og vågnede om morgenen og ringede til min mand. Og var ligeglad med, at fryseren ikke havde strøm. Så der sker altså et eller andet lige nu med de der smerter der. Det lyder da vildt. Ja. Der er helt sådan små indsigter. Mm. Så hvad så du her? Hvordan tænker du, at det hænger sammen med din indre sundhed? Jeg tænker, at der var noget indeni, der snakkede med omkring alt det, jeg gennemgår personligt lige nu med mine relationer, med mit selvværd, med hvad jeg egentlig, den der med, at jeg har været en form for sygeplejerske, bare på en anden måde, ikke? Altså altid de andre først. Og den er virkelig flyttet sig nu. Der er ikke så meget tilbage mere. Jeg tror, jeg er ved at tage det sidste nu. Sådan så, at jeg hele tiden får os alle sammen med. Det er ikke sådan, at nogen bliver skubbet væk, men at jeg er med i den der ligning der. Det har jeg ikke været før. Så jeg får en plads nu. Tillykke med det. Ja, tak. Men det er jo typisk ikke, fordi altså, jeg ved også godt, selvom man kan ligesom få smerterne til at gå væk én gang, ikke? Så er det ikke fordi, at man bliver følelsesløs. Vel? Men, og man kan jo opleve det igen, at der er sådan noget, der ligesom bare er ved. Men hvis man ligesom du bare ser det som der er et eller andet, der er et eller andet her, der er noget i mit liv, jeg kan blive nysgerrig på. Ja, der er noget, der banker på. Mm. Ja. Så er man tættere på at få det godt igen, ikke? Ja. Men også bare opdage, at det kommer og går, når det nu egentlig har været konstant. Og så er det bare væk. Jeg har haft ondt i ryggen. Det er jo bare væk. Faktisk kan jeg mærke det lige nu, bare jeg siger det. Så kan jeg mærke min ryg. Men det har bare været væk. Jeg har ikke både kunne være forkølet og have ondt i ryggen. Så ja. Ja. Det er ligesom, det snakker meget godt ind i det, jeg plejer at sige med, at sygdom er ikke en ting, der ligger i kroppen. Det er en oplevelse, der kommer og går. Ja. Så er du forkølet, så har du ondt i ryggen, så har du noget andet, så er der problemer i familien, så går strømmen, så er du ligeglad. Det er alle sammen oplevelser på det samme niveau, ikke? Ja. Ja. Og jeg behøver ikke finde en forklaring. Jeg skal bare gå med, hvad der sker, og så kommer indsigterne. Før vil jeg jo finde ud af en forklaring, om det er nok også på grund af, og jeg har også været for meget i gang med
nu venter jeg i stedet for at tænke, om der kommer nok en indsigt. Og det kan jo nogle gange være svært at vente på, fordi jeg vil jo gerne have den forkølelse væk. Jeg vil jo også. Klogere var jeg jo ikke, end at jeg var i det. Så tænkte jeg, hvad kan jeg gøre for at få det væk? Ja, Indtil det gik op for mig, jamen, det går jo ikke væk, før jeg sætter mig ned og er i det og venter på, at jeg er klar til at høre indsigten. Og det kan være svært, når man har ondt. ja, det kan det. Ja, Virkelig. Mm. Tak for at dele. velbekomme. Så har vi Susanne. Ja, men jeg tænker, at en del af den indre sundhed er også vores indre stemme, vores intuition, som taler til os mange gange, visker den, og mange gange taler den meget højt. Altså her de sidste par dage, der har jeg oplevet, at den så nærmest skreg bare et stort nej til mig, når jeg blev spurgt om noget. Øh, så hvor jeg sådan egentlig blev helt overrasket over, og fik reaktioner i kroppen også. Altså sådan helt tydeligt, at det der, det var jeg nødt til at sige nej til. Øh, så sådan en ret klar guidning. Det lyder vildt alligevel. At den lige frem råber. Ja. Hvad har du lavet nok den dag, eller hvad? Nej, det var egentlig ikke det. Det var bare noget, som jeg kunne se. Det var noget, jeg havde sagt ja til for mange gange før. Og nu havde jeg bare, fået nok af at sige ja. Nu skulle jeg simpelthen sige nej. Mm. Og det kan være så enkelt som det, hvis I kan genkende ligesom følelsen af ja og følelsen af nej. Om den kommer som en stemme, eller et billede, eller en sansning et andet sted, det er lige meget. Jeg ved godt, hvad det er. Og nogle gange, så kan man være uenig med det og sige, ej, jeg gør det alligevel. Jeg har lovet det. Hvad vil folk ikke tænke? Og alt muligt. Men det kommer altså med en pris. Så der er nogle gange, hvor det godt kan betale sig bare lige at gøre det. Lad være. Men det er lige sådan med ja. Når det kommer virkelig indenfra, og man ved det, så er det også noget, man kan stole på. Det behøver ikke at... og bare lige prøve noget andet. Bare lige prøve at tænke lidt mere over det. Det virker ikke. Tak, Susanne. Selv tak. Hvad siger Jon? Ja, du må selv lige vurdere om det nu, men jeg har sådan tænkt på, jeg har løbet meget, så har jeg haft jeg tror mit baglov har været ømt i et helt år eller sådan noget. Og så på det andet tidspunkt, så ved du, så er små børn, så har jeg taget sådan de strakte arme, taget mine børn ud af autostolene, og så er de så bare sat ned på jorden, og så er jeg nok gået og haft ondt i min højre skulder i meget, meget lang tid, ikke? Og egentlig også trænet med elastik og sådan noget. Og så er jeg flyttet imellem to værelser, hvor jeg tænkte, det var egentlig ikke noget særligt, men så er jeg gået og haft ømt lænd i 2 måneder. Og der er mere sådan tænkt, hvordan det, for der føler jeg sådan, om der skal jeg lave nogle træningsøvelser, eller træne med elastik, eller sådan noget. Men der var et eller andet med min skulder, hvor jeg tænkte, det var faktisk på et tidspunkt, hvor jeg ikke trænede, hvor så lige pludselig, nu er det faktisk fint igen. Mm. Så hvad tænker du? Hvordan hænger det sammen med indre sundhed? Jeg tror egentlig bare, jeg er nysgerrig på, hvordan jeg kan påvirke det, eller om sådan nogle ting. Jeg tænker jo, det er sådan overbelastningsskader, ikke? Mm. Om det, altså fysen vil give mig 6 forskellige øvelser, og så gå hjem og træne dem
hver dag, ikke? Altså om det stadig gælder der, eller hvordan Ja, ser du det? det kan jeg godt svare på. Ja, Det der er, ikke? Fordi hvis du tror på, altså, at du har et problem, og at løsningen er noget bestemt, for eksempel træning. Det kunne også være, at du er den type, der tænker, Nå, men hvis jeg har ondt i mine skuldre, så skal jeg gå til akupunktur, eller healer, eller gå ud og banke på nogle træer ud i skoven. Det er lige meget. Uanset hvad du tror på, så vil du gøre det. Uanset om det virker eller ej, ikke? Men det der er, ikke? Det er jo også, at kroppen faktisk allerede er i gang med at hele sig selv fra det øjeblik, du skader dig. Ikke? Fordi cellerne ved godt, det skal ikke se sådan her ud i din skulder. Den der lårmuskel, den skal heller ikke være sådan der. De ved det godt. Så der går det i gang med at reparere den. Og selvfølgelig, hvis det føles godt at træne, og hvis det føles godt at lave nogle øvelser, eller have nogle omslag på, eller andre ting, så kan man jo gøre det, mens man venter på, at kroppen gør det, som den er bedst til. ja, Sådan ser jeg det. Og det er lidt typisk, som du siger, ikke? Når man fokuserer på problemet, altså, nu skal jeg sætte mig få den skuldertræning på plads, ikke? Så oplever du det meget, fordi du laver en masse tanker og historier om det, det fylder i din oplevelse. Så har du et problem med skulderen hver dag, 3 gange om dagen. ja, Men når du så får noget vigtigt at tage dig til, det kan være, at børnene er syge, eller du selv får influenza, eller der sker noget på arbejdet, så glemmer du den lidt, fordi så går dine tanker et andet sted hen. Men din krop stopper jo ikke med af hele skaden, fordi den har ikke andet at leve, eller hvad ved jeg. ja. Det er derfor, det kan gå over sådan på en måde, hvor du ikke havde lagt mærke til det. Jamen, det synes jeg godt, jeg kan genkende. Så også, hvis jeg sådan også er slappet af i det. For det er rigtigt, jeg tænker, hvis jeg tænker på, at min ryg er øm, så er det også som, det spænder op, eller sådan. Altså, så slapper jeg ikke af i den. Og så føles det Mm. som, så bliver det bare mere træls. Mm. Ja, det er sådan. Fordi der sender du nogle tanker hen til problemet. Det bliver større i din oplevelse lige i det øjeblik. Men det, der er lidt sjovt, ikke? Jeg ved ikke, om I har tænkt på det, men vi oplever ikke hele tiden vores krop. Kun lige når vi gør det. Og det er altså fordi, at selvom vi har kroppe, vi har alle sammen en krop, selvom den er der hele tiden, så er den ikke hele tiden inde i vores oplevelse. Og det er fordi, det er som det er med oplevelse. Det er lavet af tanker, bevidsthed og livskraft. Og hvis jeg nu sidder her med min krop og tænker allermest på min computer og det her webinar, så oplever jeg sådan set ikke min krop særlig meget. Det kan godt være, at den er i et lille hjørne. Det kan være, at jeg kigger på mit spejlbillede og bliver opmærksom på et eller andet. Ikke? For eksempel, der stikker et maleri ud. Og, og så kan det være, at senere, hvis jeg går i bad, at jeg så bliver mere opmærksom på min krop, fordi jeg har en aktivitet, hvor at den er i fokus, eller den slags ting. Ikke? Eller hvis jeg får øje på en meget irriterende bums et eller andet sted, så zoomer de ind på den. Men mens jeg gør det, så glemmer jeg mine fødder, eller mine ben, eller noget, et eller andet kropssted, som stadigvæk er der, men som jeg ikke lige tænker på i det øjeblik. Jeg ved ikke, om I kan følge mig. Har I lagt mærke til, hvordan kroppen også er en oplevelse, der kommer og går på forskellige måder, ind og ud af bevidsthed. Den er lidt tricky nogle gange, ikke? Men det kan være lidt sjovt at få øje på. Og lidt irriterende måske også. I don't know. Men altså,
det er meget det, jeg snakker om på mine samtaler med folk, og der hvor man kan få en lille bitte indsigt om, at jeg oplever ikke min krop, som den er. Jeg oplever mine tanker om lige præcis det hjørne af kroppen, som jeg kigger på, eller som jeg sanser meget stærkt, hvis det for eksempel er smerte. Ikke? Det kan være med til at løsne nogle ting. Det kan være med til at gøre det mindre plagsomt i det øjeblik. Det kan være, der er nogle historier, der bliver tydelige, når man kigger i den retning. Se, hvad er det egentlig, jeg fortæller mig selv, når jeg siger, at jeg har ondt i den skulder? Hvad er det, jeg siger til andre? Hvor mange gange har jeg sagt det til folk i dag? Altså, hvor meget bor jeg i den historie, når når min krop egentlig består af mere end en skulder, men lige i det øjeblik, der virker det som en meget, meget vigtig ting. Så ja, det er sådan noget, man kan få indsigt om. Jeg ved ikke, Susanne, om du havde mere, du ville tilføje? Eller var det fra før? Det var der nok ikke. Nå, men altså, det jeg så gerne vil fortælle lidt om, det er det her forløb, som jeg har strikket sammen. Det er egentlig det samme forløb, jeg altid har lavet, men jeg har gjort det lidt længere, og det er egentlig fordi, at jeg tit oplever, at de klienter, jeg har, som er virkelig gået i lang tid med deres sygdom, men som måske har noget meget kronisk, eller som har, ja, hvor det tager lang tid, ikke? Der har de her 3 måneder ikke været helt nok, og det er tit sådan, når man så kommer hen til 5. eller 6. session, hvor man sådan tænker, er jeg nu klar til at slippe det her, er jeg klar til at fortsætte på egen hånd og sådan noget. Så det er derfor, jeg har tænkt, det er måske bedre, hvis vi bare gør standarden lidt længere, og så har man lidt længere tid til at hænge ud og finde ud af tingene, fordi der er virkelig meget at opdage. Når jeg nu har sat det til at vare 5 måneder, så betyder det ikke, at du først får det godt, når der er gået de 5 måneder. Det kan sagtens gå hurtigt. Men det kan også svinge lidt. Og meget af det, der er indholdet i forløbet, det er jo, at man får noget input, man får nogle indsigter omkring ro og velvære, og så prøver man det lige af i sit liv. Så kommer man tilbage igen til samtalen, får nogle nye input, tilbagemeldinger til, hvordan oplever du det her, nu har det forandret sig, og sådan nogle ting. Og så efterhånden, så finder man jo flere og flere områder i sit liv, hvor at man har ro omkring tingene, hvor man kan have det godt, og hvor man kan se, ja, alle de gode ting, men også hvor man kan være med, hvis der nu sker noget træls. Fordi man så har det her håb, at jamen det går over, ligesom Connie siger. Eller man kan skrive til mig, og lige få hurtig tilbagemelding på det, man lige står med. Det er der mange, der synes er enormt hjælpsomt, altså bare det, at jeg er der, og man kan række ud, hvis der nu er et eller andet. Der kan jo hurtigt komme en tanke om en eller anden katastrofe, og hvor man ligesom pludselig føler sådan kæmpe ubehag. Men jo hurtigere man lige sådan rækker ud og får den blødt op, eller sparket til hjørnet, eller hvad man siger, ikke?
ja, jo nemmere er det at lige komme ovenpå igen og mærke roen. Så det er en god ting med det. Og hvad hedder det? Det næste er, indholdet er jo lidt forskellige ting, ikke? Det er, det er blandt andet de 3 principper, som altså bare sådan helt, både på det generelle plan, øhm, og jeg bruger også Sydney Banks i min, hvad kalder man, i min formidling, ikke? Jeg elsker hans lydfiler, hans videoer. Og der er mere og mere, der bliver oversat til dansk heldigvis. Der er lige kommet en ny, sagde Susanne til mig i dag. Øhm, Fordi det er noget af det, der har hjulpet mig allermest til at finde det her sted, altså det her formløse sted, hvor alt er godt. Øhm, og hvor jeg kan høre min visdom. Og der hvor, der hvor kroppen finder sin helbredelse. Man finder vej til helheden. Øhm, og så vil det også være helt konkret, hvor at hvis man nu dukker op med et ægte problem, ikke, så kan jeg bruge de 3 principper til at sortere i det, så man tydeligt kan se, hvor jeg er udefra ind, hvor jeg er indefra ud. Så man nemmere kan pejle sig i retning af, hvad for en vej skal jeg kigge for at få det bedre. Øhm, og ja, det er der mange, der synes er enormt nyttigt, ja, at gøre det tydeligt på den måde. Hvad er det, jeg egentlig oplever lige nu? Den anden ting, som jeg blev meget glad for, det er Human Design og Gene Keys. Og det bruger jeg, fordi at man kan sige, der hvor at de 3 principper snakker om tanker og princippet tanke, ikke? Så kan det være svært for os med de ord at forstå, hvordan det skaber ting, oplevelser, sansninger. For det er jo ikke bare tanker, sådan som det, vi kalder tanker. Det er jo ikke bare det, der dukker op, når vi sidder og tænker. Men sådan set alt, vi kan opleve. Absolut alt. Og det er her, hvor jeg bruger Human Design som sådan en slags missing link til at forstå den her, altså hvordan bliver det her formløse tankehalløj til nogle specifikke tanker inde i mit system. Nogle specifikke oplevelser, kan man også sige. Og det er der, hvor i i hvert menneskes design er der jo 64 forskellige porte, og nogle af dem er aktiveret, og nogle af dem er åbne. Og alt efter hvilken kombination vi har, så viser det, hvordan princippet tanke dukker op i præcis det her menneskes oplevelse. Så det kan være en genvej til at forstå en oplevelse på en anden måde. Det kan være en genvej til at forstå, hvorfor har jeg været sådan her altid. Og det kan også være lige præcis det perspektivskift, der gør, at man går fra at tænke, der har altid været et problem med mig, til at ligesom at sige, nå ja, det er sådan mit design er, og der er en gave i det. Og det er også noget, man får indsigter omkring, alt efter som man går på opdagelse i det. Så det er noget, det er en stor del af det, vil jeg sige. Så er der selvfølgelig også det med, at jeg er jo sygeplejerske,
Jeg kender til kroppens funktion. Jeg ved sådan nogle ting om blodtrykket og pulsen og fordøjelsen og øhm, alle mulige andre ting. Og der hvor jeg ligesom kobler mindre sundhed ind, ikke? Det er der hvor, jamen, en puls der går op og ned er egentlig ikke noget problem. Den er bare, den er bare levende, kan man sige. Og den måde den er i kommunikation med livet, kan måske fortælle os noget, hvis vi er nysgerrige på den, i stedet for at sætte den i en boks, som siger, at jeg har et problem med pulsen. Det er bare et lille bitte eksempel. Men det er, det er noget, som mange er utrolig glade for, at jeg kan sætte tingene i det perspektiv der. Og selvfølgelig, så er det også vigtigt at vide, hvornår at noget skal behandles, sådan at ja, at det ikke bliver farligt. Eller hvad man siger. Skal jeg lige se, om der er mere? Så ja, mit gruppeforløb, det kommer jeg til lige om lidt. Fordi at jeg har sat prisen lidt op på det her 1-til-1, fordi det er lidt længere, og det bliver lidt mere, altså der er meget mere indhold i det. Og derfor så er det op at koste 8.900 for hele pakken, hvor man kommer virkelig grundigt ind omkring hele sundheden og hele mennesket. Så vi har både, hvor har jeg skrevet det her, vi kigger både på altså smerter, stress, kost og søvn, din familie, parforhold, dine aktiviteter, det du brænder for og dit arbejde. Og ligesom prøve at sætte det hele ind i en helhed og altså få øje på alle de indsigter, der kan hjælpe dig med at få det bedre på mange områder. Fordi når man har smerte, når man har sygdom, så er det ikke bare den lille bitte kropsdel, der er et problem. Så er det som regel en god ting at så bare tage hele livsoplevelsen med ind. For at, hvad kan man sige, ja, finde helheden. Fordi det er jo det, vi alle sammen leder efter. Så det var det ene til en forløb. Så har jeg lavet et gruppeforløb, som er lidt kortere, men som kommer omkring nogle vigtige ting med det her med indre sundhed. Jeg kan sige, at det er en slags introduktion til 3P for kroppen. Det var cirka en måned. Der er 4 sessions for grupperne, og de var cirka 2 timer, en pause midt i, og der er plads til cirka 8. Og alle deltagerne får en en-til-en samtale med mig. Det koster kun 1.700. Så hvis det er, man er nysgerrig på, hvad det her kan gøre for en, eller ja, det kan være alle mulige andre grunde. Eller hvis man bare har lyst til at hænge ud med det her en lille smule. Ikke helt vildt meget, men bare lidt men godt. Så er det her et rigtig godt tilbud. Jeg har lavet de her 4 titler til de 4 sessions, som ligesom beskriver indholdet. Så vi skal snakke om helbredelse, eller helbred,
hvordan vi opfatter tingene, og og hvordan den indre sundhed gør ting. Så skal vi snakke om stress og ro i et nyt perspektiv. Så har vi tema med smerte. Også et nyt perspektiv. Alt efter om vi ser den som et problem eller indre guide, så kan vi bruge den til forskellige ting. Og så har jeg verdens bedste titel her. Den bedste diæt ifølge din indre sundhed. Susanne spurgte mig, hvad er den bedste diæt så? Fordi hun ved godt, der er milliarder forskellige. Og det er der jo også. Og når man er udefra ind omkring diæt, så kan det være svært at vælge. Det kan være, at man skal prøve helt vildt mange af dem. Men hvis man begynder at blive nysgerrig på den indre sundhed, og hvad den siger, så er det lidt nemmere at navigere, fordi så behøver man ikke at gøre noget, fordi nogen har sagt det. Sundhedsstyrelsen for eksempel, de er så alvorlige. Men så kan man spise noget, fordi man mærker det. Eller fordi man får sådan en indre stemme, der siger, nej, der er ikke risengrød i dag. Eller sådan noget. Og det mærker vi forskelligt, men det er noget af det, vi skal dykke ned i. Så ja, det var lidt omkring det, jeg har på programmet. Datorerne, det er vigtigt. Vi starter næste uge, fordi så kan vi lige nå det før sommerferien. Så det starter tirsdag den 20. Og det er om formiddagen 11-13. Og så er det så hver tirsdag efter det, frem til den 10. juni. Det er på Zoom. Og man kan selv bestemme, om man vil deltage live eller se optagelserne. Jeg vil tro, man kan få lige meget ud af begge dele. Og det der også er, man får adgang til at skrive til mig under hele forløbet. Og med det, med de resultater, jeg har fået på de andre messengerforløb, så er der jo altså ret god fordel ved det. Nå, jeg stopper lige den her. Jeg kunne godt tænke mig at høre, om der er nogen, der synes, det her ser godt ud, eller om I har spørgsmål. Jeg synes, det ser godt ud, og nu har jeg kigget i min kalender. Og de der 4 tirsdage, der skal jeg ikke noget. Ja, fedt. Så det kunne umiddelbart være interessant at sidde i et rum sammen med nogle andre. Dels at få selvfølgelig plads selv, men også at lytte til, hvad der foregår i rummet. Ja, hvis du mærker det. Dejligt. Du skal i hvert fald være velkommen. Så har jeg et spørgsmål her. Hvordan laver du et human design? Human design er baseret på ens fødselsdag. Så derfor så er der alle mulige forskellige steder, hvor man kan skrive det ind og få sit chart. Jeg bruger en app, der hedder Human Design App, hvor man skriver sin fødselsdato, tidspunkt og sted, sådan cirka sted. Og så regner den ud, hvilken energitype man er, og hvilke centre man har defineret, og hvad det så betyder. Og det virker måske underligt,
at man kan få så meget information ud af bare en fødselsdag, ikke? Det synes jeg også til at starte med, ikke? Men man kan jo prøve også at se, om man kan genkende det der står, og øhm, og hvad det kan gøre for en. Bare sådan noget som at forstå ens type. Altså, der er 4 forskellige typer. Jeg er generator, og så kan man ligesom vide, hvordan er min energi i, øh, i den her menneskeform, og hvordan trives jeg bedst som generelt, hvad skal jeg lytte efter, hvor er min indre visdom, og hvad skal jeg holde mig fra. Det er sådan meget basic, og enormt hjælpsomt. Sådan lidt mere specifikt end at lytte efter en følelse. Det kan nogen synes lyder lidt fluffy, hvis de ikke har prøvet det, ikke? Men det her er lidt mere konkret og kropsligt, kan man sige. Claus siger, at det passer ikke så godt lige nu, men det gør ikke noget, for jeg vil tro, jeg kommer til at holde det igen sådan hver måned, hver anden måned, eller sådan noget. Det skal lige finde sådan en hel form. Mm. Jamen, jeg tænker, man kan jo sikkert også få glæde af at køre sådan en tur mere end en gang. Ja, det vil jeg tro. Det vil jeg tro, man kan. Så jeg snakker ikke så meget om human design på det kursus der, men jeg har tænkt på, at jeg skulle holde en workshop en gang, og så have et tema for de forskellige energityper. Øhm, men det kommer på et eller andet tidspunkt. Det er det, der er specielt fra min måde at gøre det på, fordi jeg kører ikke den hvad hedder det, human design, sådan som de oprindeligt har tænkt det, men fordi jeg har 3P som basis, og det vil sige, det er også indsigtsbaseret, sådan at der er ikke sådan, der kan selvfølgelig være nogle detaljer og noget, man kan læse om og sådan noget, men det er ikke noget, du skal læse fra A til Z. Man skal ligesom forbinde sig med det, bruge sin intuition og gå den vej, der føles godt. Og når man har set noget, så behøver man ikke at gøre så meget. Det er ligesom i 3P. Når du har set det, så er du der. Så der er ikke sådan en masse, man skal træne og gøre, sådan som ens energitype skal gøre. Det er mere sådan, lyt og være nysgerrig. Og så når man har opdaget noget, så har man opdaget det. Så vil man automatisk gøre noget anderledes, end man gjorde før. Og så kan det være, at man opdager noget nyt igen, og så ændrer det sig igen. Så det er meget, kan man sige, levende. Skal vi se, hvem der skrev her. Mm-hmm. I er meget stille, men det er okay. Det kan være, at vi er færdige for nu. Så tusind tak for, at I kom, og I må altid gerne skrive til mig, hvis der er et eller andet, jeg kan hjælpe med. Og, Må jeg sige noget? Ja. Ja. Er jeg igennem? Kan I høre mig? Ja. Ja. Altså, jeg har været igennem det forløb der med Martin og dig, og med Human Design. Og altså, jeg er 72, og jeg er aldrig altså, det, at jeg var igennem det,
og at også med min cancersygdom startede på det tidspunkt, og så alt det, jeg så omkring 3P, at det gik så fint hånd i hånd sammen. Og det var sådan, den ene dør efter den anden lukkede sig bare op. Og det, at jeg havde cancer, det betød ikke så meget. Det var ligesom, det var i baggrunden. Det var den der lettelse og den oplevelse, at jeg havde set det, jeg havde set. Det var faktisk vigtigere end det, at jeg havde den der cancersygdom. Og har stadigvæk. Men det var ligesom bare det, jeg havde set det. Nu skulle jeg ikke gå med den byrde på min nakke resten af mit liv. Så betød det ikke så meget, hvor lang resten af mit liv er. Fordi nu har jeg set det, og jeg har opdaget det. Ja. Ja. Og det er ligesom at set lyset, altså set det virkelig, det hele det drejer sig om. Og der kommer glæde, og der kommer lethed, og der kommer livskraft, og der kommer, og så er man jo også med til at, med til, at den sundhed, jeg føler, jeg har, at den er med til at behandle min sygdom. Så ser jeg det meget, at den sundhed, og jeg føler mig sund, selvom jeg så er syg, så føler jeg mig sund, så tror jeg, at den der sundhed, den er med til at fremme de gode processer i kroppen. Så det har været virkelig godt. Det har været virkelig godt. Jeg har gået til alt muligt gennem alle årene, og så har jeg bare aldrig fundet noget, der kunne... Det kom ligesom tilbage igen og igen og igen og igen. Men det her, det er bare vejen. Ja. Du har virkelig taget det til dig. Hvad siger du? Du har virkelig taget det til dig på en rigtig smuk måde. Jamen, det er bare kommet. Det er ligesom det, jeg har ventet på. Ja. Og så kommer det bare i bølger. Ja. Så jeg kan kun anbefale de der. Det har været virkelig godt. Også den kombination af human designer og 3P. Ja. Det er også det der med, at du siger, når jeg er på den måde, aha, når det er derfor, og så lader man det ligesom ligge. Så gør det ikke. Altså så, ja. Så er det bare. Ja. Det er det bare. Ja, det er et rigtig godt eksempel på, at når man har forståelse, altså indsigt, så skal man ikke gøre så meget andet. Nej. Også du sagde der med, at hvis jeg havde været i offerrollen, hvis man er i en offerrolle, men du ser offerrollen, så tænker man så, nu skal jeg til at lave et arbejde, nej, jeg skal ikke, fordi at når jeg har set den, så fordufter den lige så stille. Og det er fantastisk. Ja. Intet mindre. Tak. Det er jo det. Hvad siger Susanne? Jamen, jeg fik lige lyst til at supplere Benedikte med det her med det forløb med dig og Martin. Hvor og det der med at få at vide, hvilken type man er i human design, det gjorde også en kæmpe forskel for mig. Fordi jeg er projector, splenic projector, og det er der ikke ret mange, der er. Ikke ret mange mennesker, der er her på jorden. Så derfor har jeg jo følt mig meget anderledes hele mit liv. Og lige pludselig så kunne jeg så få en forklaring på, jamen det er jo bare derfor. Og lige pludselig kom jeg til at tænke på Jonathan Livingston havmåge, og kunne sådan forbinde mig med ham, og begyndte at læse den historie igen, og sådan kunne se, jamen det er jo bare det. Altså, jeg er jo ligesom bare sådan en anderledes type, som skal noget andet, end de fleste skal. Og har et andet formål. Og så var det ligesom om, jeg kunne falde mere til ro i det. Og få det bedre med at være mig. Så jeg tror, det er sådan, måske det, der har hjulpet mig rigtig meget
ud over 3P, men så til at ligesom ja, både falde mere til ro i mig selv, men også blive bedre humør, blive mere glad, og være tilfreds med mig selv, og det, som jeg kan bidrage med. Så det kan jeg også kun anbefale. Det er virkelig godt. Og så vil jeg bare sige tak for i aften. Det har været virkelig spændende. Det kan være, at jeg lige også skal sige, at man kan stadigvæk godt få et rent human design forløb på Messenger. Ligesom det Susanne og Benedikt snakker om. Det kan være, at jeg lige skal lave et opslag med det. Mm. Yeah. Nu tror jeg, vi kommer i mål. Tak for i aften. I aften. Tak, Jes. Hej. Tak for i aften. Tak for i aften.